Hej, vi skal se lidt nærmere på, hvordan et e-learning-kursus hos os faktisk foregår. Det kan nemlig være lidt svært at forestille sig, hvis man ikke lige har prøvet det før. Men jeg er helt sikker på, at du vil blive positivt overrasket over, hvor nemt og bekvemt det faktisk er. Alt i kurset, det foregår over nettet. Måden det foregår på, det er ved, at du starter med at købe kurset, og det giver dig øjeblikkelig adgang til alt materiale i kurset. Dernæst så begynder du at læse det læsemateriale, der selvfølgelig er, og du begynder at se de videoer og arbejde med de skabeloner, der findes. På et tidspunkt så skal du overveje, om du vil gøre brug af de coaching-sessioner, som man kan tilkøbe til de enkelte kurser. Og når du har været alt materiale igennem, så bestiller du en eksamen, som du gennemfører efterfølgende mundtligt. Og når du har gennemført den eksamen, så får du tilsendt et certifikat. Og det er sådan set det. Lad os prøve at åbne en browser, og så prøve at se lidt nærmere på, hvordan det faktisk ser ud. Så har vi fået åbnet en browser og har logget ind, så vi kan få adgang til de kurser, vi har købt. Alle kurserne indeholder et antal moduler, og i hvert af de moduler vil der være noget materiale tilknyttet. For eksempel det her modul 1 er der 3 gange læsemateriale, som man skal gå igennem, og der kan du se lidt om, hvad det enkelte indeholder herude i venstre side. Til meget materiale vil der også være ekstra materiale i form af skabeloner eller eksempler eller andet brugbart i forhold til det emne, der behandles. Tilsvarende til næsten alt materiale vil der også være quiz, som man kan tage for at teste sin viden efterhånden, som man kommer materiale igennem. Så foregår kurset bare ved, at man simpelthen læser derudad og kigger nærmere på skabelonerne og får en forståelse af materialet. Der vil både være læsemateriale, men der vil også senere være video, som præsenterer det på en anden måde. Og det kan klart anbefales også at bruge noget tid på skabelonerne og eksemplerne, fordi det gør det lidt nemmere at forstå, når man kan se, hvordan det er anvendt i praksis. På et tidspunkt så når man til coaching-sessionerne, hvor man kan overveje, om det giver mening at få en Teams coaching, som også foregår over Skype. Man kan sådan set bruge den coaching-time eller coaching-timer, når man har lyst. Man behøver ikke at gøre det i den rækkefølge, som modulerne skriver her. Når man efterhånden er kommet igennem alle modulerne og alt materialet, så kommer man ned til eksamen, hvor man kan booke en tid med en eksaminator, og så gennemfører man simpelthen den eksamen, og så får man tilsendt certifikatet. Og så er man simpelthen færdig.